Ja, jeg skal fortælle jer om eksamensorientering. Normalt så har jeg nede i salen, men i år har vi ikke et sted, vi kan være alle sammen, så det bliver på den her måde en lille video, som I kan se, når I kommer hjem. På skolens hjemmeside, under undervisning, der er der et felt, der her eksamen. Der er en masse nyttige links, I kan gå ind og læse, men der ligger også den der eksamensorientering. Og eksamensorientering, den falder med hensyn til den skriftlige eksamen og den mundtlige eksamen. Nogle af jer ved allerede, at alle eksamener starter kl. 9, men I skal sidde på jeres plads i det lokale, der er angivet i Lectio kl. 8.45 og være klar til eksamen. I kan selv medbringe jeres PC, og vi stiller en printer til rådighed, som I så kan gå ud og printe på, men det er ikke meningen, at I skal printe alle jeres opgavebesvarelser ud og sidde og rette kommaer. Det gør I på skærmen. Og det er jeres ansvar, at der ligger noget, der er sendt og afleveret inde i netprøve.dk eller i Lectio, afhængig af, hvad det er til den forskellige eksamen. Det er jeres ansvar, at der ligger noget til aflevering, når prøven slutter. I skal lige huske at tage et USB-stik med. Det USB-stikket bruger I til at gemme på, fordi hvis I gemmer på jeres harddisk og computeren den går ned, så har I ikke noget. Så køb et USB-stik, medbring det til eksamen. Når prøven er slut, så må I komme og hente jeres isenkram. Det vil sige, at hvis I går før tiden, så lader I alt ligge på jeres bord, og når først prøven er slut, og vagterne lader jer komme ind i lokalet igen, kan I hente jeres computer. Så en god idé er at blive til tiden ud, og læse igennem mange gange, og lave en god eksamen. Før prøven starter, afleverer I selvfølgelig jeres mobiltelefoner, og de er slukket. Og som noget, som de også siger, man ryger selvfølgelig ikke under prøven. Hvis man har en stor rygetrang, så afslutter man sin eksamen, og så går man ud og ryger. Sådan er det. Med hensyn til den mundtlige eksamen, så får I i morgen kl. 10 får I en plan over de mundtlige eksamener, hvor I skal være henne og hvilket tidspunkt. Og I skal altid komme til eksamen i god tid. Det er ikke særlig godt, hvis svensere og lærere skal stå og vente på jer. Det plejer ikke at give et godt udbytte. Når I nu får jeres eksamensplaner, hvis I så har brug for at bytte, fordi jeres forældre har sølvbryllup, eller lige skal til en undersøgelse på hospitalet, så skal sådan nogle bytninger foregå via kontoret. Så kommer I op til enten Gitte Nielsen eller mig, og så finder vi ud af at få byttet. Fordi så længe at vi har meldt en plan ud, så er det den elev, der står på tidspunktet, som har ansvaret for at møde nogen op. Men lad os køre rundt om kontoret, så er vi alle sammen klar over, at det foregår på den rigtige måde. I skal holde øje med Lectio i eksamensperioden. Senest 3 dage før eksamensafviklingen kan vi have ændret i planen, så hold øje med det. Hvis vi ændrer i planen kortere tid end 3 dage før, så bliver I ringet op. Så derfor er det også en god idé, at I, før I går ud og drikker jer fuld i aften, at I er sikre på, at vi har den rigtige mailadresse og det rigtige nummer til jer på skolen, at I ikke lige har købt en ny telefon. Det vil jeg også gerne have, at vi har de rigtige numre til jer, fordi hvis I ikke møder op til en mundtlig eksamen, så yder vi nogle gange den service, at vi ringer hjem til folk. Hvis det viser sig, at I ikke ved, hvordan eksamen foregår nu i morgen kl. 10, ser at I skal op i dansk, så er der jo mulighed for på Lectio at skrive til jeres lærer om, hvordan foregår det her. Generelle regler for med hensyn til eksamen. Hvis man er syg til en officiel eksamen, så skal vi have lægeerklæring. Men det første I gør, når først I opdager, at I er syg om morgenen, det er, at I ringer til skolen og siger, at I er syg. Det gør I både ved officiel eksamen og ved årsprøven. Så finder vi ud af, så snakker vi om det og finder ud af, hvad I så skal gøre. Men ved officielle eksamener, der er det nødvendigt, at vi får en lægeerklæring, for ellers har I ikke adgang til en sygeeksamen. Sygeeksamener foregår i august og september. Kommer du for sent til en eksamen, hvilket jeg synes var dårligt at gøre, så har I ikke krav på at komme til eksamen. Så er det os, der skal gå ud og snakke med en censor, om vedkommende kan blive her senere på dagen og tage op. Og nogle gange så skal en censor altså hente et barn i København, og derfor så kan det ikke lade sig gøre. Så overhold tiden på cyklen dagen i forvejen. Hold øje med, om de offentlige transportmidler har tænkt sig at strække dagen efter, hvor det er jer, der skal til eksamen. I det hele taget, hold jer klar til at komme til eksamen. Gribes I snyd, så bortvises I. Det vil altså sige, hvis I er inde på internettet nogle steder, hvor I ikke skal være, eller på anden måde har kontakt med nogle kammerater under en eksamen, jamen så er det som om man vil snyde.
og så bliver man bortvist, og så kommer man ikke til eksamen i det fag ved denne eksamenstermin, så er det næste eksamenstermin. Hvis man når man får sin karakter, så har man mulighed for at klage over den her karakter. Man kan klage over det forløb, der har været, hvis man er blevet forstyrret i forberedelsestiden eller noget andet, eller hvis man synes, man er totalt blevet bortdømt, så skal alle klager i den sammenhæng, de skal være skriftlige, de skal være stilet til skolens rektor, og de skal være indgivet senest 14 dage efter eksamensaktiviteten. Vi skal bare være klar over, at alle klager kan resultere i en lavere karakter. Man er ikke sikker på at beholde den karakter, man har fået. Og så skal man, når man nu får sin eksamensplan i morgen, så skal man som STX'er op i 8 eksamener, og hvis man har en ekstra A-fag, så kommer der en ekstra eksamen for det antal ekstra A-fag, man har udover 4. Jo, så er jeg ved at være færdig. Så er det netadgangen, og det har vi jo snart øvet nogle gange og snakket om. Altså de prøver, hvor der er tilladt at bruge hjælpemidler, så kan man bruge netadgangen på den måde, og det er kun netadgang via skolens Lectio, man bruger. Ikke noget med at bruge sit eget net til prøverne. Og der kommer man så ind og henter de materialer, som ligger på Lectio i forvejen, og som man har brugt i undervisningen. Man kan også gå til SharePoint, hvis det er noget, man vil hente der, eller som det står her, at man har nogle OneNote-noter, som er lavet i undervisningen, som man så kan hente. Det er noget helt andet med prøver, hvor man har netadgang. Det er et kapitel for sig, der har man selvfølgelig de hjælpemidler til rådighed, som der står i prøvebeskrivelsen. Men ellers, luk jeres net til de prøver, hvor I ikke skal ind og hente et eller andet, så I ikke lige pludselig en vagt kommer og siger til jer, at I har været inde på en hjemmeside, hvor I ikke måtte være. Fordi så er det altså at opfatte som om I har lyst til at snyde, og så bliver I bortvist fra eksamen. Læs det, der står her på siden. Læs det, der står i eksamensbekendtgørelsen. Eksamensbekendtgørelsen findes på skolens hjemmeside. På den her side, hvor jeg var for lidt siden, der kan I også finde under prøve og eksamen, der vil eksamensbekendtgørelsen ligge. Hold jer ajour med den, for den læst, så ved I meget mere, hvis det var, at I skulle komme ud for en situation, hvor I skal klage eller andet. Det var det. Kan I have en god eksamen? Vi mødes nede i kantinen i morgen kl. 9:15. Hej.